Chef, eller chef? Chef. Muligvis er han gået ud. Han ryger jo ikke i sit eget hus. Nå, jeg sætter finde ham. Chef? Hvad siger du? Hvad laver du? Rikker. Det kan jeg se. Hvad fanden laver du udenfor? Først i regnvejr, og for det andet klokken 4:30 om aftenen. Jeg fik en opringning i nat. Ja. Også præsidenten, der blev skudt. Nå. De vil have mig til at overtage. Men jeg vil hæve mig. Ja. Jeg vil hæve mig på de røvhuller, der gjorde det. Ja, selvfølgelig. Jeg ved, hvor det er. Ja, Hop op på motorcyklen. den her? Ja, det er min chefs gamle. Du kan få lov til at låne den ind til dig. Okay. Det siger jeg ikke nej tak til. Jeg kører bare efter dig. Du kører bag mig, hvis du... Hvis jeg selvfølgelig kan følge med. Kender du reglerne? Ja, du. I og med, at jeg er præsident, går jeg forrest, du bliver bagved uden overhæld, okay? Ja, jeg vil godt forsøge. Jeg er lidt det, man kalder en fartdjævel. Det kan jeg så se, det er jeg ikke forholdet til dig. Jeg ved om jeg... Jo, måske har jeg en pistol. Håber jeg. Det har. Og skyde. Muligvis. Vi vil finde ud af det. Jeg vil også... Han kan helt sikkert køre mig, men... Ja. Sådan. Det ligger han heller ikke med til. Mine øjne. Det er sved, det der. Kan jeg vide, hvor det er henne? Jeg har næsten kørt i hvor lang tid? Har vi kørt i lang tid. Hvornår er vi der? Jeg har hørt, du bremsede. Har du et våben? Det er ikke sikkert, de er kommet endnu. Jeg går ind og kigger. Du bliver her, prøv at du bliver der indtil da. Ja. Jeg siger til. Der står en der jo. Jo, kom her. Okay, ved du hvad blænger? Skyd alle dem, der bevæger sig, ikke også? Skyder ikke mig, jeg skyder ikke dig. Vi går direkte ind og begynder at skyde. Ja, jeg går venstre om. Jeg siger nu, okay? Ja. Ja, der er... Er du klar? Nu! Ramte en. 2 ned. Kom her. Han er død. Han sigter med pistolen. Er vi sikre? Ja, der. Sådan der. Lad os komme væk herfra. Inden politiet opdager det. Politiet skal helst ikke komme nær. Okay, bror, der er en afkørsel over på den anden side, der kører vi ned. Ja, det er her allerede. Lad os gå. Er det over på den anden side? Gå efter mig, knægt. Det kan jeg se, det skulle jeg næsten ikke. Jeg regner med det her ned. Gå ned. Skyd ikke mod politiet, okay? Nej, selvfølgelig. Det var, jeg ringer med, han kan ringe. Der er politi lige forude. Kør op i bjergene. Ja, jeg var ved at køre ned i bjergene. Hvad fanden er det for noget, politiet kalder folk her i det her område? Den er der foran mig. Det kniver lidt med hestekrafterne. Og dem bliver af der. Jeg... jeg synes jeg... Altså... Er du okay? Ja, jeg tror jeg mistede dem. Du er ikke blevet ramt eller noget? Nej, den kværn, den væltede sgu. Det er faktisk for din motorcykel. Ja, det var det hjælp med. Ja, skal jeg nok. Du står på den. Det er mange penge værd. Okay? Ja, selvfølgelig. Tag det pistolen væk. Prøv at høre. Politiet, de er ikke noget at se vores fjes. Så her er det ikke stået her nu.
Så nu kan vi tilbage, og så ser vi, hvad vi kan gøre, okay? Ja, fint. Ui, ui. Godt at være hjemme snart. Jeg kører galt. Rip. Det går næsten køre galt. I hvert fald. Nå. Hvad så? Chef? Er det det? Det har jeg aldrig fundet ud af, hvad skal jeg kalde dig? Chef? Bare kald mig chef, det er jo vel. Det er altid kaldt mig. Nå, og Så er det lige jeg kan se på dit øje, du kørte galt, og jeg kunne til gengæld også høre det. Og så er jeg ikke så på den bike. Hvor mange penge værd? Nå, det er ikke, men jeg kan få det repareret gratis. jeg får lidt opkald, så Ja, jeg ved ikke bare gå ind. Jeg går herover og lige ser på vandet, ikke? Ja. Hallo? Ja. Hallo, dude. Ja, bare kan Kom mig herover. Konrad. Konrad. Kom herover. Ja. Hvor mange mennesker slog du ihjel? Jeg slog fældt. Puha. 3 ihjel. 2. Som ikke skulle være døde. Jeg får en besked, der var ikke det Lost, der gjorde det. Er vi sikre på det? Vi ved det jo ikke 100%, skal man tænke på. Vi er ikke sikre. Nej. Men her var en af vores nye talsmand, min højre hånd, han har været over Ja. at tale med dem. Ja, De siger, at de påstår, at det ikke var dem. Ja, de påstår. Kan det så være Ja, nogen... det påstår. Det kan godt være dem. Kan det være nogle gangsterne så? Men ja, det kan jo Hvad skulle de med os? Vi har aldrig rigtig slås med nogle af dem. Du ved ikke, om din chef har tænkt på, nu vil jeg gerne prøve noget agtigt gangster. Så. Kan det ikke være? Noget med hashhandel. Det kan godt være, at han... Hvem styrer forretningen sådan med hashhandel? Det er ham. Altså, vi kan jo alle sammen lave forretninger bag klubben. Ja. Men jeg kan ikke forestille mig, at han så forræder os. Nej, men det kan være, at han prøvede at skaffe flere penge ind til klubben ved at lave nye samarbejder. Uden I vidste det selvfølgelig, fordi I vil blive mad. Jeg tænkte. Hey, jeg skulle ikke folk snakke. Jeg tror, jeg blev overvåget. Ja, jeg kan også høre politiet. Lad os gå ind. Nå, men jeg ved ikke, hvad for nogle af de der klubber, men vi ved jo ikke. Har han... Jeg kan bare ikke forestille mig, at jeg gik bag vores ryg og lavede klubber. Eller ikke lavede klubber, lavede aftaler. Det kan også være, at jeg har forbindelse med, at jeg har fortalt os, at singeren var sikker. Ja, kan det være, at han er blevet tortureret? Jeg ved, at Vargas har haft noget med det der at gøre førhen. Ja. Men vi må sende nogle members ud og snakke med de forskellige gangs. Ja. Jeg tænker bare, at han ikke ville røre dem. De er meget større end os, og ja, rammer bedre. Så. Ved du hvad, jeg tror, jeg vil sove på det. Så godt. I lige måde. Jeg vil også sove, så men lige have lidt at drikke først. Ja. Så du bare i seng. Ja. Ses. Så godt. Så godt.